På denne video vil vi demonstrere lidt omkring mikromotoren. Når man skal sætte vinkelstykke på mikromotoren, er det vigtigt, at man gør det med en drejende bevægelse, og det samme når man fjerner den igen, for ikke at slide for meget på det. Når man skal indstille vandet på mikromotoren, er det vigtigt, at man slukker for luften først. Det gøres i dette tilfælde under uniten på den blå knap. Når man har slukket for luften, aktiverer man mikromotoren, og så kan man dreje på den grønne knap, så man får indstillet vandet til den ønskede mængde. Når man har opnået det, tænder man for luften igen, så man får den ønskede spray på. Når man skal løsne mikromotoren, så trykker man kappen af. Det gør man ved at trykke ned i bunden, så kan man trække kappen af. Hvis man skal skrue den af, altså mikromotorkoblingen af, drejer man, og så kan man løsne den. Ligeledes når den skal sættes på igen, monterer man den, så den passer i de hullerne, og drejer modsatte vej. Grunden til, at man tager kappen af, er for at have noget at holde fast i. Hvis man løsner motoren med kappen på, vil kappen bare dreje rundt. Inde under kappen kan I se den hvide ring. Det er en kølekappe. Hvis man fjerner den, så kan man se kullet indenunder, som er med til at aktivere mikromotoren eller give den effekt. Hvis mikromotoren taber effekt, kan man fjerne kølekappen og kigge efter kullet. Hvis ikke man kan se kullet, så er det fordi det er slidt, og så skal man have fat i en tekniker. I det tilfælde vil vi ikke fjerne kølekappen, da de fleste teknikere anbefaler, at det er en teknikeropgave, da kølekappen er meget skrøbelig. Pæren på mikromotoren kan man godt skifte. Man kan sætte en sonde i og presse ud. Fjerne den gamle pære. Og montere en ny. Dette kan være lidt forskelligt afhængig af hvilket mærkesystem det er, man bruger. Når man har monteret den nye pære, sætter man på igen. Og så vil vi vise, hvordan man skifter O-ringene. Der er 3 O-ringe på mikromotoren. Man trykker ind på dem og drejer dem ud. Hvis det driller, kan man bruge en sonde. Det er vigtigt, at man skifter alle 3 O-ringe på én gang. Man tager en ny O-ring og drejer den stille og roligt ind på plads. Det er vigtigt, at man med jævne mellemrum smører O-ringene med noget vaseline eller silikonefedt. Bare et ganske tyndt lag. O-ringene skifter man, hvis mikromotoren er utæt, altså at der kommer vand ud mellem vinkelstykket og mikromotoren.